Velkommen i køkkenet. Vi skal snakke lidt om årstidernes måltidskasser. Årstidernes måltidskasser er den nemme, hurtige vej til gode, velsmagende retter. Vi har længe lavet masser af opskrifter i årstiderne. Men den her kombination af kød og fisk og grøntsager, specifikt afmålt, er meningen, at det skal afhjælpe de lidt travle familier, som stadig gerne vil lave mad, gerne vil udfordre os gastronomisk og have spændende måltider. Så det får du i måltidskassen. Årstidernes måltidskasser er gode, nemme retter. Og vi er fire forskellige kokke, der laver dem. Og vi har hver vores kasse, hver vores stil. Så der er ret mange forskellige måltider at byde på hver uge. Hej. Jeg hedder Julius. Hej Julius, jeg hedder Thomas. Ja, når der er styr på det, så køber vi ind til en uge ad gangen i weekenden. Men det er sjældent. Det lykkes også faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så køber vi ind på vej hjem fra arbejde. Lidt tilfældigt efter, hvad der lige er i supermarkedet den dag. Så det, der er i flamingokassen, det er kød og fisk. Og hvis der er nogle mejeriprodukter i din kasse, så er de også her i. Nedenunder er der så den kendte grøntsagskasse, hvor vi har grøntsager og vi har kolonialvarer til din ret. Kolonialvarer er linser, bønner, gryn osv. Det eneste, du skal have i køkkenet for at kunne lave maden, det er lidt mel, lidt olie og de helt gængse almindelige krydderier. Så er resten i kassen her, men du skal selv lave det, og du skal selv sætte smag på det. Vi kan lave en ekstra skam. Så kan du bare. Ja, du kan sætte der. Det kan godt være, at der er nogle retter, hvor I får en lille smule til overs, men så vil det være tilberedt og ikke være mere, end hvad I vil kunne spise på en lille frokost dagen efter. Så her i aftensolen, der kan vi så se to eksempler på to retter fra måltidskasserne. Vi har kødbollerne tilsmagt med koriander og bladbeder med sådan en let kompot af King Edward kartofler, serveret med en stor blandet salat med marinerede tomater. Og vi har nogle stegte ristepølser med dampede nye selleri med bladbeder og majs, serveret med lidt gnævegrønt. Så det er sådan to retter, som jeg håber, I synes ser spændende ud, som kunne gøre en travl hverdag lidt mindre travl og lidt sjovere. Velbekomme. Tak skal du have. Tak skal du have. Mm.